Jeg sidder her med Søren Asgaard, tidligere Aarhus GF-spiller, nuværende Ydun-spiller og tilskuer til strandhåndbold, der har fulgt sommerens optakt til både de lokale stævner og DM i Kerteminde. Søren, du sidder nu her og skal give et bud på sådan styrker og svagheder ved det danske billandshold for herrer. Hvad er din umiddelbare reaktion sådan, efter Lars Møllers udtalelse af de 10 spillere? Jo, men først og fremmest så vil jeg sige, at det er en meget, meget realistisk målsætning, som Lars han har kommet med. Altså top 4, det lyder meget, meget realistisk. Selvfølgelig håber han alt på metal, men sådan top 4, det synes jeg, det skal de også klart gå efter. Men de spillere, de har specielt en kvist i Køler, du ødelægger det hele. Jeg bliver happet totalt. Ja, men det er godt, men bare fortsæt. Jamen, som jeg sagde, specielt en kvist ude på fløjen. Altså, han er jo en typisk et beach handball player. Springer godt, hurtig i luften, og så er han træfsikker. Så nogle ting, så er der også en keeper, specielt Krupstad. Han tog godt fra sig i sidste år i Tyrkiet, og det er næsten sikker på, at han også kommer til i Kroatien. Så det er sådan nogle, de 2 spillere, jeg glæder mig til at se utrolig meget til. Det er klart. Hvad tror du holdets muligheder sådan til slutrunden? Hvad tror du, de kan opnå? Jamen, jeg tror, det danske land, så de får stor succes. Det er jeg overbevist om. Nu har jeg været heldig at lige at se lidt træninger på dem og sådan noget. Spillerne, de virker klar. De virker sultne. Så jeg tror, jeg sidder med en lille personlig, sådan målsætning for dem, og jeg vil blive skuffet, hvis de ikke får noget om halsen. Det synes jeg godt, man kan lave nu, uden det bliver uden at hype dem. Hvordan vil du følge holdet her hjemme fra Danmark, nu når du ikke selv skal med? Jo, men jeg har snakket lidt med spillerne og så videre. Jeg er ikke så god teknisk, så jeg har fået stillet en computer til rådighed, og så kan jeg egentlig følge dem via der gennem internettet. Så det vil jeg klart benytte mig af. Helt klart. Mange tak for det, Søren Asgaard.